Ja. Har du ikke sådan her nye, jeg har fået? Stormlighter. Ja. Det virker. Jeg håber ikke, morfar kommer. Jeg siger altså, det er dig. Ej, det gider jeg ikke skylde for. Jeg siger, det er din cigaret. Nej, det holder ikke. Oh. Og ikke lyve over for ens forældre. Så skal jeg holde mig. Hej. Hej. Jeg må da hellere gå igen, tror jeg. Får du noget slik igen? Ups. Jeg tror, han Så så er det ikke så godt, hva'? Heldig, du har fået det køkken. Hej, Morten. Hej. Mor kan ikke få dig til at sy nogle reflekser på de bukser her. Reflekser? Ja. Det kan man måske godt. Det var Rasse Års damebukser. Jamen, alle dem, der danser på højtaleren, de har sådan nogle bukser, så det skal jeg også have. Morten, det er mega koldt. Kan vi ikke bare tage hjem? Nej. Men andre er lige ved Morten. Ja, jeg tror, kampen vinder nu. Ja, vi var! Ja! Se, nu kommer de tilbage i kampen. Morten, der er 5 minutter tilbage, og de er bagud 5-1. Jeg kan ikke køre nu. Der kommer William Morten. Han har ikke skjort på. Hej. Hej. Skjortedag? Jamen, I sagde jo. Bare rolig, Morten. Jeg er ved at gøre en klar til dig. Den er snart færdig. Fint. Så bliver jeg lige her. Vil du ikke have en cola, skal du med? Eller? Det der, det er jo ikke cola. Det her er cola. Morten, er du snart færdig? Det nytter simpelthen ikke, du er så langsom. Bare fordi du tømmer, men vi skal gøre det rent, og vi skal have til jul i aften. Morten! Hallo? Ja, jeg er snart ved at være færdig. Afrige fryser. Er det virkelig nødvendigt at afrige fryseren for at pente jul? Hvis du ikke fryseren skal afvinde til noget. Hallo? Hvor svarer du ikke? Jamen, det er simpelthen under min standard at diskutere. Jamen, det er da også synd for Morten. Jamen, det er da også synd for Morten. Hey, Morten, hvad? Skal vi spille PlayStation? Jeg har godt nok aftalt med Pernille, at jeg skal gøre lidt rent og lave mad, men vi kan godt lige tage et enkelt spil. Okay. Øjeblik, jeg så lige på højtaler. Hej, Skan. Hej. Kan du ikke begynde at lave mad nu? Har du lavet kornmarken? Ja. For fanden, Morten, jeg troede, vi havde aftalt. Så du spiller PlayStation på dagen igen? Jamen, jeg ved det godt. Tiden løb lidt fra os, men jeg kører med det samme. Godt, vi ses. Hej. Nå, okay. Ja, så spiller bare færdig den anden gang. Ja, vi kan godt lige spille den her færdig. Jeg siger bare til Pernille, at din mor hun spurgte om hvad vi fik at spise med min søster i går. Fair nok. Vi kører lige den her. Det er godt nok en god varme her i dag. Ja, det er fandme ikke til at være her. Ej, jeg fryser. Morten, kan du gå og starte bilen? Jo. Jamen, det er da også synd for Morten. Jamen, det er da også synd for Morten. Hvad så? Vil I have kaffe? Ja, tak. Ja, hvis du alligevel skal lave en, så vil jeg godt have en med. Okay. Min kæft, det er en lortetelefon. Har du den nye telefon? Ja, det har jeg. Jeg synes sgu ikke rigtig, den vil, som jeg vil. Men det er jo den nye Nokia 2720. Skal jeg lige vise dig, hvad den kan. Jeg har Bluetooth og GPS. GPS'en er rigtig smart, for der kan du bare, hvis du trykker her på, noget raseværk. Nu ringer den jo. Hej. Hej. Har du skrevet nogle papirer, du skal under på? Ja, de ligger inde på Jeg kontoret. skal lige snakke med Nikolaj. Morten han vil godt lige snakke med dig. Du får ham ikke?
Hej. Kommer du til badminton her på torsdag? Jeg er desværre stadig skadet. Nå, okay. Skal du snakke mere med Daniel? Nej, bare... Nå, okay. Ja. Hej. Hold op, en tøsedreng. Hvad? Hvordan lægger man det på? Skat, var det dejligt, at vi har sådan en hel søndag sammen, hvor vi rigtig kan hygge os. Og jeg kan pleje dig. Hvordan er du kommet på det? Jeg er kommet til det kapitel, hvor der står, at jeg kan spare x kroner om ugen. Det er fandme godt, vi er ude hver morgen. Ja, det skulle kun skøjde mennesker, der ryger. Ja. Jeg tror, du holder op med at ryge. Men når det bare er weekend, så tæller det ikke, vel? Nej, det gør det ikke. Heller ikke dig. Nej, overhovedet ikke. Hold kæft, jeg er ikke klar over, hvor farligt det er at ryge. Har I det ikke skide dårligt med jer selv? Nej. Hold nu kæft, morgen, altså. Det er da skide usundt. Ja, ja. Morgen, hvad vi skal have ud Dollerup Bakke den 24. december om formiddagen. Vi skal være ved Søren og Mette lige om lidt, og vi skal være hos mor og far til frokost. Kan du ikke se det hyggeligt med alt det sne her? Jo, det der er virkelig flot. Morgen. My dream, this is my dream, and I gave my all, I gave my all, 'cause you can't find love if you just give up. Blow my whistle, baby. Blow my whistle, baby. Open up, put it in. Let's begin. Let's begin. Blow it like you mean it, blow. Let me hear you say. Louder. Let me hear you say. Louder. Is that what you call loud? Come on, let me hear you say. Let me hear you say. Louder. I said louder. Blow my whistle, baby. Man, are you crazy? You must be out of your mind. You need to bring the beat